her er en af mine yndlingsbevægelser til at bevæge hele ryggen i fleksion og ekstension og få stræk i nakken og hoftebøjerne samtidig. Bevægelsen står i en form for splitstand. Ikke så stor, at du ikke kan bevæge hoften, fordi der er for meget stræk på. Heller ikke for lille, men sådan en god lille medium, sådan så når du synker ned, så løfter din bagerste hæl sig lidt. Og din hofte kan stadig tilte frit. Armene, så alting kører ligesom sammen. Så når du rejser dig op, så spreder du armene ud og åbner brystet. Ribbenene bevæger sig frem, hovedet læner sig bagud. Så det vigtige er, når du bøjer dig sammen, så gå lige ned med dit hoved, sådan så du laver sådan en S-form med din krop, i stedet for at gå frem, sådan her. Så vi vil gerne sætte os lige ned oven på vores hofter, og komme ind i en fuld fleksion af ryggen, men det er som om, at hovedet komprimerer lige ned mod hofterne, i stedet for at vi læner os frem på det forreste ben. Så der er hele tiden lige vægt på begge ben. Og så vil vi virkelig at klemme ballerne og skyde hofterne ind under os selv her, så kommer hoftebøjerstrækket på forsiden her. Alting bevæger sig sammen, så det kan være med vejrtrækning, at der er en indånding, der løfter dig og spreder dig, og en udånding, som samler dig og sænker dig ned i strækket. Efter du har kørt dynamiske gentagelser, så kan du fortsætte nede i S-formen et par ekstra vejrtrækninger og holde den her position statisk.